Ja, så vil vi gerne snakke om det store spring fremad og kulturrevolutionen. Gruppen består af Christian, Anders og Simone. Ja, først vil vi lige redegøre for det store spring fremad. Det store spring fremad er navnet på Kinas anden femårsplan. Den blev første gang igangsat i 1957-58. Hovedformålet med planen var at sikre den fortsatte vækst i den svære industrielle produktion. Målet blev dog delvist droppet, da de i stedet skulle nå målet flere gange. Der skulle ske en betydelig mekanisering og effektivisering af landbrugssektoren, samt industrialisering og modernisering af byerhvervene. Med det store spring fremad blev den planøkonomiske model til fordel for ofte ukoordinerede initiativer for, at Kina med ekspresfart blev et socialistisk samfund. Ja, så vil jeg snakke lidt om baggrunden for det store spring fremad. Forud for den anden femårsplan skulle nogle problemer behandles. Kina kæmpede blandt andet med en voksende arbejdsstyrke, der skulle brødfødes, samtidig med en svag vækst i landbrugsproduktionen. Denne svage vækst i produktionen og en voksende arbejdsstyrke skulle løses for at give mulighed for vækst i den svære industrielle produktion. Forud på planen gik også, at Kina ikke længere ønskede at efterligne den sovjetiske vej til socialismen, som Kina ellers havde gjort i den første femårsplan. Mao havde en vision om en helt ny socialistisk livsform, som skulle skabe en større og bedre produktion, hvilket skulle resultere i et rigere og bedre liv for kineserne. Dette skulle ske inden for rammerne af folkekommunerne. Mao satsede yderligere på udtrykket rigsskålen af jern, som betyder, at staten garanterer, at alle kineserne har et arbejde og en mindsteløn. Og hvad var konsekvenserne så af det store spring fremad? Den første rapport viste fremgang i landbrugsproduktionen samt stålproduktionen, men i løbet af 1959 tegnede sig et andet billede. Det store spring fremad var en katastrofe. Målene var ikke nået, og et sted mellem 20 og 38 millioner mennesker døde af sult i perioden 1959 til 1962. Dette skyldes de alt for store ændringer og udvidelser i produktionen, og yderligere steg eksporten af fødevarer til Sovjetunionen for at kunne betale for de maskiner, som Kina købte. Så har vi fundet et eksempel, som viser, hvilke konsekvenser det store spring fremad havde for den almindelige borger i Kina. Og det er en pige ved navn Xia Feng Wang, som boede i Kina under det store spring fremad, og oplevede om nogen, hvordan Maos handlinger påvirkede befolkningen. Følgende eksempel, som er et uddrag af hendes bog Den farefulde klippetop fra 1999, beretter hun, hvordan hendes hverdag var under det store spring fremad. Hun skriver, sulten plagede os dag ud og dag ind. I skolen begyndte jeg hver dag at svede ved middagstid og følte mig så mat, at jeg knap nok kunne følge med i den sidste time. Det var udmattende kun at indtage risvælling med grøntsager. En dag døde vores nabo, min klassekammerat Sen Guomings far af sult. Hvad blev der så gjort efterfølgende? Trods de store konsekvenser af planen, som kom frem i 1960, så fortsatte Mao alligevel hans plan. Det var dog på trods af, at den daværende forsvarsminister, Peng Dihao, mente, at man ikke skulle fortsætte med det store spring fremad. Hans modsigelse af Mao blev opfattet som et personligt angreb på Mao, og Dihao blev derefter afsat ved beskyldning om at være spion for Sovjetunionen. Kinas brud med Sovjetunionen startede så småt med det store spring fremad, hvor de brød med sovjetiske vej til socialisme. I 1960 kom bruddet dog for alvor. I dette år trak Sovjetunionen 1390 eksperter hjem, som førhen havde hjulpet med en lang række af industriprojekter, og dermed brød de to nationer både politisk, økonomisk, militært og kulturelt. Ja, så vil vi gerne fortælle lidt om kulturrevolutionen. Kulturrevolutionen den varede fra 1966 til 1969 og gik ud på at få udryddet den borgerlige tankegang i Kina. Revolutionen var også kendt som den store proletariske kulturrevolution, hvilket bekræfter, at det var arbejderklassen, denne revolution ville hjælpe, da proletar som bekendt er et synonym for en arbejder. Mao Zedong samlede en stor mængde studerende, som blev kaldt rødgardisterne. Disse studerende fik til opgave at støtte revolutionen og bringe Maos budskaber ud i verden. I kilde 32 blev det beskrevet, hvordan de blandt andet gjorde dette. Ved hjælp af plakater med store skrifttegn og gennem store debatter drøftede de tingene igennem, afslører og kritiserer og iværksætter resolutte angreb på de åbenlyse og skjulte repræsentanter for borgerskabet. Revolutionen blev både brugt til at fjerne kapitalistiske tænkere fra hele landet, men også folk inde fra Kinas kommunistiske parti,
der havde kapitalistiske tendenser, fik frataget deres beføjelser. Mao ville også gerne få sine nærmeste konkurrenter af vejen, og derfor fik Liu Shaoqi og Deng Xiaoping frataget deres indflydelse. Deng Xiaoping blev også offentligt ydmyget af rødgardisterne og arbejdede derfor nogle år på en fabrik. I kilde 32 bliver kadrene, altså lærende medlemmer af KKP, delt op i 4 kategorier. Gode, relativt gode, dem der har begået alvorlige fejltagelser, men som ikke er blevet modstandere af partiet eller antisocialistiske konservative, og så er det et lille antal modstandere af partiet og antisocialistiske konservative. Dem, som er modstandere af partiet og de antisocialistiske konservative, skal afsløres, gendrives, styrtes og totalt miskrediteres, og deres indflydelse skal fjernes ifølge erklæringen. Samtidig står der i erklæringen, at de bør have chancen for at blive nye og bedre mennesker. Dette var også en væsentlig del af kulturrevolutionen. For Mao Zedong var kulturrevolutionen en meget vigtig del af etableringen af et kommunistisk Kina. På KKP's 8. centralkomités 10. plenarmøde sagde Mao Zedong: "For at vælte en politisk magt er det altid nødvendigt først og fremmest at lave ideologisk arbejde for at skabe en samfundsopinion. Det er tilfældet for både revolutionære og for kontrarevolutionære klasser." Ja, vi har så også været kildekritiske. Vi har brugt historie.dk, som er skabt som undervisningsmateriale til ungdomsuddannelser, og så har vi også brugt lærebogen Kina efter 1840 som vores kilder. Ja, vi har så sammenholdt de her kilder, og de fakta, de har udleveret, de har så givet mening, og der har ikke været nogen modsætninger.